Vi skal snakke om fuldmånen i vandmandens tegn. Fuldmånen i vandmanden ligger mellem den 9. og det 3. hus. Og det er den spænding imellem religion eller højere visdom, og så det mere konkrete tankemæssige. Og den står faktisk med en spænding til Mars. Den har udelukkende røde streger, så det ideelle og det tankemæssige, det er i strid med hinanden. Og så kommer Mars ind i billedet, som egentlig er lukket inde i det 12. hus, og som ikke rigtig kan komme igennem, selvom den står i skorpionens tegn, som er krigens tegn og voldsomhederne. Eller hvis vi skulle sige det positivt, der skal laves om på noget, der skal brydes ned og der skal bygges op. Der står Mars og danner en spænding, og det vil sige, at der er egentlig noget, gammelt noget, 12. hus, det er livmoren, ikke? Altså, det er noget, man har med sig fra tidligere liv, som kommer op til overfladen. Ikke? Og det handler om religion. Det handler om, at det er utrolig svært at ekspandere. Det er utrolig svært at komme igennem med de billeder, man har af det, man gerne vil. Det handler om problemer med forskellige lande. Det 9. hus er også udland. Så der er forskellige meninger, og det handler meget om meninger. Solen står i 3. hus, som er meninger, bevidsthed, kommunikation, formidling. Og den spænding er det, som nok rører det hele. Så har vi altså en skorpion-ascendant i det her horoskop. Og en skorpion-ascendant, ja, den er jo berømt for, at man vil bryde ned og bygge op, og det er jo også fint, men den står også for krig. Ikke? Og der, hvor vi skal hen fra skorpion til tyr, ikke, der har vi så fred. Så det er hele tiden noget med fra krig til fred, eller krig i det indre. Når jeg siger i det indre, så er det fordi, at Mars står i 12. hus i skorpionens tegn. Ikke? Og det er det indre, eller det ufødte, eller det, vi har med os fra tidligere, som er inde i billedet. Og hurra for, at denne Mars har grønne streger i det her horoskop. Og det har den. Den har faktisk en evne til fra det ubevidste plan at påvirke vores værdier. Den har sextiler ned til Pluto og Merkur. Og vi har en evne til at kunne kommunikere disse nye værdier ud. Og denne Mars har altså også en flot grøn streg op til målsætningen, og dermed selvfølgelig også til de hjemlige trygge faser. Så der ser ud til, at der sker noget mest bag kulisserne, men noget, som er virkelig, virkelig positivt for vores værdier, for verdens værdier, for det åndelige også. Selveste Sosma, profeten hedder den stjerne, står på målsætningen, og Jupiter, den åndelige ekspansive energi, står også i målsætningsområdet. Og Mars har altså stadigvæk de der positive aspekter, både op til målsætningen, men også ned til det hjemlige. Og her er det jo stillet op for Danmark, så det hjemlige omkring Danmark, som står i fiskens tegn med dens egen planet Neptun lige på. Det betyder, at vi ser meget på vores egen tryghed, vores egen hjem, vores eget land, vores egen familie, vores egen kærlighed, vores egen hjælpsomhed. Altså ingen tvivl om, at vi bliver ekstraordinært hjælpsomme, ikke, og følsomme, men på en positiv måde. Og det kommer af, at der selvfølgelig er lidelser rundt omkring os alle steder. Den eneste røde streg omkring det, det handler om Neptun, som er i kvadrat til Saturn, som står i andet hus, som er vores egen værdier, og som jo spænder vores målsætning op.
Og det er nok det eneste, vi skal være opmærksom på, at der er en spænding fra vores værdier mod andres værdier. Og i det hele taget omkring, hvordan får jeg de værdier igennem? Kan jeg få mit mål igennem? Kan jeg få min tryghed igennem? Og Saturn siger, at det bliver svært med de røde streger. Og Neptun siger, vi kommer nok til at lide lidt under det. Men hvis vi bruger denne Mars, som ganske vist står i det 12. hus og ikke har så let ved at komme ud, men hvis vi sørger for at bruge den, så afspænder den det hele. Så det er handlekraft, der skal til. At man skal være direkte og handle sig igennem for at få denne goodwill, som man egentlig ser rigtig mange steder, men også passe på, hvad det er, vi siger. Måske også, hvad vi tænker. Merkur er vores kommunikation, vores formidling, vores tanker. Den står sammen med Pluto. Og den står i vores egne værdier. Og Pluto har jo sådan en dobbeltside. Pluto, den vil gerne bryde ned for at kunne bygge op igen. Og det, den fortæller i den her måned, det er, der er noget i vores tankeliv og vores kommunikationsmåde, som skal brydes ned for at kan bygges op igen. Og vi skal handle det igennem. Vi skal ture bryde noget ned og bygge det op igen. Mars, som står i 12. hus i Skorpionen, siger, hvis I bruger mig, handlekraften, som har tænkt sig godt om og er ved at føde noget nyt, hvis I bruger mig, som er rigtig meget grøn, så går det godt. Hvis I bruger jeres egen frihed, Uranus, som er i spænding indtil, så går det ikke godt. Så det er ikke kun mig, det handler om. Det er heller ikke mine egen fri kommunikation og formidling og så videre. Den skal nok holdes lidt i ave, ikke? Hvad det er, vi mener om andre og andet og så videre. Men hele tiden tænk på, hvordan kan jeg forandre mit tankemønster, sådan at det gør godt for mig selv, sådan at det gør godt for min verden, og sådan at vi kan komme igennem vores krise. Selve fuldmånen står i kommunikationens tegn og i frihedens tegn, og solen er jo selvfølgelig i opposition til månen, fordi ellers er der jo ikke en fuldmåne, så månen står i udlandets tegn, men også i ekspansionens tegn. Og det eneste, vi skal passe på med i denne idealistiske måned, det er spændingen ned til Mars fra fuldmånen i 12. hus. Så hvad ligger og ulmer inde bagved? Hvad er det for nogle farer, vi tror, vi ikke har overvundet? Hvorfor er vi blevet nervøs? Hvad er det, vi skubber til side og ikke ser direkte på? Fordi hvis vi kan overvinde det, så vil denne Mars egentlig komme med nogle rigtig gode inspirationer og sige, det er bare en ny målsætning, vi skal have. Det er nogle nye ting, ny tankemønster, vi skal have. Og så skal der laves om på mange ting i vores eget liv og i vores verden. Andres tanker og idéer og tale kan blive et problem. Fordi denne talefrihed, den er lidt belastet i det her horoskop. Merkur, som står for tale, står sammen med Pluto i spænding til Uranus. Så det er lidt forbudt at komme ud med alt, hvad man gerne vil ud med. Så man skal være meget opmærksom på, hvordan man kommer ud med tingene. Om man kommer ud, fordi at man vil revolutionere, eller man vil lave om på alt muligt, eller man kommer ud, fordi at man gerne vil lave en ny og bedre verden. Akserne
på ascendanten og descendanten går fra skorpion til tyr. Og det er jo sådan lidt kriseagtigt, eller i hvert fald så vil man med en ascendant i skorpionen bryde de gamle ting ned for at bygge noget nyt op. Og den har altså nogle rigtig gode muligheder for at komme igen med nogle nye tanker, som så kan få energi til at bygge noget nyt op. Og som sagt, så er det vores negative tanker, som spænder ben, og den lidelse, som vi oplever omkring os. Og hvis vi i stedet for at sige, det her det er forfærdeligt, siger, hvad kan vi gøre ved det, så er vi kommet rigtig godt igen. Så det er rådet. Kig på vores egne tanker. Se på, at der skal forandringer til. Se på, at det er os, der skal lave vores tankemønstre om. Og at det er absolut muligt ved via tankens kraft at ændre på rigtig mange ting. Via kommunikationens kraft at ændre på rigtig mange ting. Og ved at være i os selv og vores tanker og tillade dem at være det. Og tillade andre at have de tanker, som de har, uden at der behøver at komme krig ud af det. Så det er en kampens måne. Fra skorpion til tyr er ascendanten og descendanten. Men der er så mange grønne streger i det her, så det skulle være muligt at komme meget, meget længere i denne her måned. Og det er en gang til, siger jeg, via den højere tankeskraft og den lavere tankeskraft, og de skal finde sammen. Solen og månen står der og har det egentlig ganske godt, hvis ikke Mars blander sig det krigeriske, det ubevidste. Vi skal hele tiden kigge på, har jeg noget bag ved nogle krigeriske tanker, som jeg ikke er kommet ud med, og så få dem lavet om, fordi at denne Mars også har nogle positive ting. Altså, den kunne godt komme med nogle rigtig gode idéer til at komme videre i livet med. Ikke? Så vi skal bag om os selv og vores indre for at kunne komme igen i denne måned. Ja, jeg er jo holdt som forstander på Væksthøjskolen, ikke? Og så nu er jeg jo sådan set pensionist. Men det kan jeg jo ikke rigtig finde mig i. Så jeg har sådan en masse ting, som jeg sætter i gang nu her. Så jeg genoplever mit gamle astrologiske firma. Sådan at man igen kan komme og få horoskoper hos mig, og det er både karma-horoskoper og fødselshoroskoper og samtaler osv. Og så laver jeg også en lille smule mere undervisning. Jeg starter en samtale-kriseterapeut-uddannelse, som går på en lørdag om måneden fra september i 3 år med eksamen, sådan at folk kan blive meget kvalificeret til at hjælpe andre mennesker. Og det er ligegyldigt, om man er lærer, eller man er læge, eller man er terapeut, eller hvad man er, eller bare vil hjælpe sine medmennesker, så kan man bruge den uddannelse i sit liv. Og så laver vi også nogle kurser i udlandet, nede i varmen, når det bliver koldt. Så det er min plan på nuværende. Den starter jeg faktisk med det samme. Ikke i det store, som jeg har gjort før. Det bliver lidt mere afdæmpet, så jeg får tid til at skrive bøger. For det er jeg nødt til. Der kommer så mange indstrømninger til mig på nuværende tidspunkt. Og jeg vil også så gerne. Så det skal der også være plads til. Så jeg kommer nok ikke til at kede mig, selvom at jeg synes, det der med at være pensionist, det ikke helt er mig.